I dag er det den 14. november. Det er mandag, og jeg står foran den nok mest packed uge, som jeg længe har haft. Der kommer til at ske så meget nu her. I dag er det mandag, og jeg er blevet inviteret til Red Monday af Red Bull over i København. Det er sådan en slags branche-event-fest af en art. Da jeg venter med dem, så er jeg inviteret, og jeg får lov til at tage en plus one med. Så jeg har min veninde Karoline med, som I også har set på en video for nok 2 år siden. Det er det, jeg skal i dag. I morgen har jeg tøvet, men højst sandsynligt onsdag, der kommer det nye Warzone 2.0. Det skal nok lige siges, i den her video er der op. Der er nok noget reklame, fordi jeg er blevet inviteret til alle de her ting her. Så det skal jeg onsdag, der skal vi streame herhjemmefra. Og den 17. som så er torsdag, der skal jeg til Oslo i samarbejde med PlayStation. Stockholm fredag, fordi jeg skal streame med det nye Call of Duty i samarbejde med Activision. Lørdag, der skal jeg som sådan ikke noget, der skal til København, tror jeg, for lige at sætte op. Fordi søndag, der skal jeg til Red Bull Flick, som er et event, som Red Bull afholder. En Counter-Strike-turnering, 2v2-turnering. Mandag, der skal jeg lave et meetup som Vitality. Jeg har faktisk ikke lige fået helt information på, hvad det går ud på endnu. I hvert fald, jeg synes, I skal se med den video her, og så følg mig i den her mega travle uge som streamer og YouTuber og alt muligt andet sjovt. Så det er nok lidt sådan, kan man sige, en uge i mit liv. Det er det, I skal have. Det er det, I får. Jeg skal pakke, fordi det har jeg ikke gjort nu, og vi skal cirka ud i lufthavnen om en lille time. Det er Aalborg Lufthavn, men flyver bare lige igennem. Skjort. Så har vi et par sorte bukser fra Zara. Jeg købte sådan, jeg tror, de kostede det, det må være 300 kroner. Så er det faktisk lige fået købt en sådan helt stack her, fordi det er altid bare godt at have en masse farvede forskellige bukser. Det er morgen. Jeg har ikke travlt. Det er dejligt. God tid i dag. Jeg var tidligere i dag. Jeg har været til mekanikeren og afleverer min bil, fordi at, jeg fik en ris på den, fordi der var en gammel mand, der sådan skulle parkere og sådan bare griser siden til. Det er ikke særlig slemt, men nu skal jeg bare have min bil afleveret derude den næste uge. Og så har jeg sådan en f***ing skod Opel som lånebil. Havde mit liv. Der står hun jo. Hold kæft, mand. Hvad? Kæft, en lånebil. Så for satan. Ej, er den automatisk oplåsning, når man har nøglen i? Hold kæft, en spand det her. Jeg har lige mødt nogle par venner i lufthavnen, der har nogle natklubber i Aalborg. Det skal blive sindssygt i aften. Vi er kommet hen til lejligheden, og jeg har fået sat et par højtaler op, jeg har bestilt, og et lydkort. Så nu kan jeg rigtig sidde her og lege lidt med noget tracks og sådan noget der. Mega nice. Vi skal til festen her omkring om 2 timers tid. Jeg har ikke mega travlt, bare lige noget tøj og så lige noget børstænder og sådan noget der. Vi skal nok også en aften sådan noget på et tidspunkt. Skal I se, om den kan noget den her. Godmorgen. Vi er på farten igen. Jeg har en smule tømmermand. Det var ikke så slemt i forhold til, hvor dårligt jeg havde det i nat. Klokken er sådan noget 13.14. Hurtig gear. Ej, hvor ser den våd ud. Kæft, en balladebøkker det her, mand. Den er seriøst alvorlig. Hør her, når man har tømmermand, ikke? Det havde en dobbeltdækker med det hele. Så er der også bare chili mayo med, mand. Ej, jeg skulle bestille, to chili mayo. Ja, det var kæmpe. Ej, det er sindssygt. Endnu en dag hjemme i La Casa de Jax. Det er onsdag dag. Jeg tænker ikke at vlogge så meget af, fordi jeg skal det til tandlæse, jeg kan streame, så det er det content, jeg kommer til at lave i dag, så jeg kan ikke vlogge til jer. I morgen, der skal vi endnu en gang ud at rejse. Meanwhile. Velkommen til endnu en episode af Jax, der gør ting, som ingen har tænkt over, men der er pissmart. Jeg havde jo den helt store kuffert. Den er fyldt med lydkort, mikrofoner og alle mulige gear, som jeg skal ikke bruge det i dag. Først bruge det i Stockholm, for der skal jeg streame fra i dag. Der skal jeg lave sådan en offline content med PlayStation. Og så har sådan der store taske med i dag. Den skal jo egentlig, det er bare kun fordi, jeg skal med til København, men jeg kunne mellemlandet jo sjovt nok ikke i København, men jeg kunne simpelthen ikke smide den der af. Så, den har jeg lavet check-in nu. Der er først 8 timer til, at jeg skal flyve igen, men den er bare check-in nu, fordi så bliver den bare her i lufthavnen. Så skal jeg ikke til at slæbe rundt på den i hele Oslo. Smart. Der er nok også et sted, man godt kunne opbevare den mod nogle skies, hvor den ikke var check in allerede. Men nu kan jeg bare løbe direkte igennem security. Jeg kommer ud på en helt mystisk lokation lige nu. Ligner bare, at vi er sådan lige en kort eller et eller andet. Der var en bjergside, fordi Norge, ikke? Jeg skal finde ud af, hvor jeg skal ind hen, og så skal vi ind til PlayStation. Det er her, vi skal optage lidt senere. Vi vil gerne få noget frokost, fordi at Lasse og Jørgen de har blivet optaget inden, men når God of War. Vi skal op til Modern Warfare. Studiet her. Mega lækkert. Jeg får en omgang frokost, eller som vi siger, Norge. Lunch. Jeg vil fandme optage på en bus lige nu, fordi at jeg skal ud til lufthavnen. Først skal jeg smutte forbi Heroics kontor. Der er rigtig god kemi mellem dem og jeg, fordi de samarbejder med Red Bull. Det gør jeg også. De gør lige Red Bull, det gør jeg også. Red Bull kan godt lide os begge, du ved. Så det er sådan en god trekant der. Næste stop. Skal vi ikke. Jeg er ankommet på Heroic kontoret, og herinde der er ikke lige så mange mennesker lige nu, fordi det er sent på aftenen, før jeg går hjem. Men her har vi to gutter fra Heroic teamet af, her i Oslo. Og det her er det sådan, hvad kan man kalde det, mødelokale. Stort fælles kontorareal, hvor der også er noget køkken sådan derovre. Og de har simpelthen, fordi jeg sagde, jeg havde en lille rider, inden jeg kom herhen, om at jeg skulle prøve at smage noget, der hedder julebrus. Så de har skaffet samtlige af dem, og det er sådan en slags julesodavand. Og jeg har fået at vide, at det er en meget lokal ting, og man har nogle forskellige versioner. Ja, og en julebrus. Det er bare sådan en rød brus, hvis de er ude. Er der nice? Ej, og det er også uden sukkeren, da. Ikke så dum. Ej, hvor er det stilet.
Det smager sådan en kanel. Den er julet, den her. Den er vild, den her. Mm. Det kan jeg godt se. Den er lidt mere julet, den her, vil jeg sige. Så er vi tilbage i toget. Det var mega fedt lige at være oppe og se Heroic Office, som mødes med de forskellige ansatte, der var der. Hvem er menneskerne bag sådan en organisation der? Vi skal hjem til København nu. Vi skal overnatte på værelset. Så jeg aftalte, at jeg tager ud og spiser med min søster, og jeg giver noget mad, fordi at, så sådan en lillebror er jeg. Og jeg skal lige finde ud af, hvad vi spiser den. Men det bliver nice. Vi skal også flyve sammen med ham hjem. Ham vi var ude og til PlayStation med. Jeg kan ikke finde ud af hans navn, så jeg vil rigtig gerne sige det til jer. Dusi, Dugi, Duxi, et eller andet. Det er klemt. Man skal bare hedde tre bogstaver. Jax. Jeg har kun været afsted siden i morges, har ikke det? Jo. Major kold i København, hvad sker der? Så man lige ude med søs og får en bil mad. Mm. Det går også røg i firmaet, så jeg lige vil tage ud. Ja, det er dejligt. Og det er også kvindernes ligestillings løndag, så vi sørger lige for at få lønniveauet ned. Så resten af året, så betaler jeg ikke for min egen mad. Godmorgen, gamer. Klokken er lige nu. Vi skal til Stockholm nu her. Og når jeg ser en video her, så er der også Black Friday og alt den der. Ved du hvad? Brug min rabatkode Black Week, og så får I 20% rabat ind på andycenter.dk. Der er kommet nyt undertøj til piger. Prøv et undertøj. Get it. Vi kommer igennem security. Jeg har selvfølgelig glemt alt om, at jeg ikke har fast track. Jeg plejer jo hen og kommer til Lufthavn, fordi jeg altid flytter til Aalborg. Men nu skal jeg flytte til Stockholm, så jeg skal stå igennem sådan en semi-lang kø. Jeg synes faktisk ikke sådan noget. Det er nok også fordi, det ikke er sæson for det. Men jeg synes faktisk sådan nogle lufthavnskøer, de er så slemme igen. De gange, hvor jeg har været, for eksempel, for en vej hen, der var i Tyskland med Red Bull for en uge siden, der var jeg bare lige igennem den der lufthavn der i Frankfurt. Så i forhold til sådan, det der med, at man skal vide mange timer før, og man kan stå en halv time til en time, og der er det i hvert fald noget tid siden, jeg prøvede det. Men vi er igennem, det er all good. Jeg skal op og sige sig, hvad for en gate jeg skal til. Jeg håber, det er over mod den lounge, jeg har. Det er, jeg har sådan en kort til sådan en lounge, jeg bare kan op deroppe gratis, og jeg har ikke fået brugermad endnu, så det er ret worth it at så have det, når man er ude at rejse så meget her, så hvad er det nu her. Jeg får lige jordens hurtigste ostemad her med lidt skinke, lækkert, et æble, vi får glas juice, et glas cola tester, det er noget med. Men så er det sådan en cola zero automat der. Så vi landet. Så jeg har fundet ud af det sted, jeg skal være. Det er ikke lige engang her. Monster Space, vi er landet i Stockholm nu. Stockholm by, mega lækker, pæn by. Vi er kommet nedenunder, hvor der er afterparty senere, de der med at sætte op her. Men ned i kælderen her, masser af setup sådan der. Det er selvfølgelig en netcafé, så der er pæs og sådan over det hele. Jeg får lov til at så besøge det der Avicii Museum, så det hopper jeg op og tjekker ud. Jeg er lige blevet færdig med den der museumstur der, det var f***ing nice. Jeg var hurtigt igennem det, men jeg sad heller ikke sådan nærstøttet det hele. Kiggede bare lidt rundt og sådan noget der. Men hvis man er i Stockholm, hop da ind, tjek det ud, det er f***ing nice. Man kan få lov til at prøve sådan nogle experiences, og jeg ved sgu ikke helt. Jo, det er nok det udseende, jeg har spillet på. Det er jo også de der sætter i øjet, der er de gamle efterhånden. Nu skal jeg lige finde ud af, hvor de der folk er fra Activision og Space, og så skal jeg sætte den i kig op. Jeg skal være ærlig at sige, jeg har lige set et mindre hotelværelse i mit liv. Der er en seng og der er et spejl. Okay, der er en vandpistol derude. Spændende. Altså, badeværelse, det rykker. Ved du hvad, det er simpelthen clean. Det er faktisk lækkert nok hotel. Det er sådan lidt halsbøjs. Det er ikke sådan så stort igen. Der er ikke nogen vinduer, men det er sgu lækkert. Jeg skal nok også sige, at de har inviteret mig herhen. Det har jeg nok glemt at forklare. Men ja, Activision har inviteret mig hen. Alt betalt. Vi skal ned nu og have noget mad, fordi det mad, jeg fik tidligere, det er slet ikke mættet. Så jeg skal have noget mere mad, end jeg skal til at streame nu her. Jeg har fået sat stort set helt op. Jeg mangler lige at sætte lidt op på min streamdæk. Men ellers så er vi good to go. Yada yada. Så basically, vi er i gang med turneringen her. Formatet det er, at man skal få det allerbedste game, man kan få på en team. Så med sin teammates, jeg lige spillet med en flok svensker. Vi vandt den første quartsturnering, så det er for 100. Nu spiller vi turnering nummer 2, så det er 100. Så er jeg på vej over til hotellet en gang, der er afterparty her kl. 21 om 15 minutter. Men jeg tænkte lige sådan, fordi jeg kunne egentlig godt opbevare det her, at jeg tænkte, så kunne jeg opbevare det på hotellet med det samme. Jeg skal lige over på hotellet efter afterpartiet, så jeg tænkte sådan, det gør jeg bare nu. Stream den gik super fint, så i betragtning af, at jeg har spillet på nogle rigtig gode maskiner. Der er ikke særlig mange FPS i spillet, hvilket var lidt ærgerligt. Det var også et helt nyt spil for mig, Warzone 2, så det er også lidt øver, at jeg ikke lige er lidt mere, kan man sige, erfaren på LAN, eller hvad man kan sige. Vi fik et win i turneringen. Jeg vandt den første omgang af turneringen, hvor der var flest mennesker med, så jeg er godt tilfreds. Vi havde det rimelig godt firmandsquad der med nogle gutter. Tag random svensker. Få en god stemning. Nu skal jeg op på hotellet. Jeg skal drikke nogle bajer. Jeg lige optaget et mega godt klip, hvor jeg snakker. Jeg er ved at få morgenmad. Men jeg glemte at trykke optag. Godt mærke, jeg er morgentræt. Shit, mit hår, mand. Og jeg får en frisk fade i København, mand. Jeg gør ikke helt. Nå, men i hvert fald, jeg tog tidligt hjem fra festen i går. Jeg var der ikke rigtig nogen optagelser. Jeg tog tidligt hjem, fordi at, det kunne mærke, det var ikke lige mig. En fest, drikker Jax, what? Der var da ikke fri bar, så jeg kan ikke tabe suten deroppe. Men det var ellers fint arrangement. Nu skal vi tilbage mod København i dag. Og så skal vi sætte op til Red Bull event i dag. Og så er Red Bull event i morgen. Så der kommer ikke til at være så meget stress på nu her, tror jeg. Håber jeg. Så der er også VIP med der i aften. Jeg glæder mig til. Mærkelig svensk morgenmad. Det er faktisk sygt hotel, det her med morgenbuffeten. Jeg kan også forestille mig, at det er ret dyrt. Selvfølgelig ikke en tur med Jax, hvis han ikke kommer for sent. Jeg kunne til AV Terminal 2, 3, 4. Jeg skulle til AV Terminal 5. Jeg kunne ikke finde ud af, hvor jeg kunne se det på min billet. Fandt jeg så ud af, da jeg kom derhen. Jeg skulle ned igen og tage toget over til Terminal 5. Deres fast track er noget langsomt, hvis jeg har prøvet. Men det var hurtigere end normalt. Men kæft, de er godt nok sløv i den lufthavn.
Vi er ankommet til Red Bull Flick, og jeg har lige fået sat mit setup op. Det er her, jeg skal streame fra. Prøv lige at overveje. Jeg ved ikke lige, hvor jeg forestiller mig, at streame fra. Men det var ikke inde i selve hallen. Det er ikke i selve hallen, jeg regner med at streame fra midt i det hele. Jeg får at vide, at, det bliver, at jeg kommer til at co-streame det. De kommer til at have den store stream, og så de også hyret ham der Gavles. Sådan en kæmpe brasiliansk streamer, der bare sørger for at have hele det brasilianske community i CS. Og hvis man ikke ved noget om CS, så skal man bare vide, at brasilianerne de er hardcore loyale fans. Så det er fuldstændig sindssygt. Det bliver spændende. Jeg tror også, at der er et brasiliansk hold med til turneringen. Det er også derfor, der er endnu mere hype på det. Og jeg har fået at vide også, at jeg får lov til at give to computer ud. Så når jeg ser en video her, så er det for sent. Men jeg får lov til at give to computer ud. Eller noget, jeg tror faktisk, det er bedre end den her. For AMD af, og så to skærme for AOC. Først tre skærme, jeg giver den ene væk på Twitter, altså to væk på stream. Sindssygt arrangement. Det kan godt betale sig at se min stream chat. Det kan det i hvert fald godt. Det er sådan to setups til 20.000. Det er ingen mening. Det er bare lige fået at vide sådan, det har vi lige. Så er sådan fint nok. Men det her skal stream fra. Scenen er her. Jeg tænker at hoppe ud og så vise jer ellers, hvad der er, der foregår her på Venue. Vi er sådan ude ved noget eller via play. Og så ud og se, hvad der er så. Udover selve hallen, så er der det her, eller selve streamingområdet. Der er det her baglokal her. Meget stort endda. Hvor der er sådan lige noget hygge herover, men så sidder alle spillerne her og kvalificerer sig. Det er fordi, der har været en open qualifier, så der er mist 8 prohold, som er 2 mand, og så har de så folk, der kan kvalificere sig. Der er det vist 2 teams og 2 mand af dem herovre, der kvalificerer sig. Nu skal jeg lige finde ud af, hvad jeg skal, for jeg kan se, at jeg ikke så meget batteri på kameraet. Og vi skal ud og have noget mad, så jeg skal lige finde ud af, om jeg kan lade det her på en eller anden måde. Det er sgu lidt ærgerligt, så må jeg filme på min telefon. Ja, jeg skal lige finde ladekabel, det må jeg have med. Så er vi ankommet til noget, der hedder Grøften ind i Tivoli. Der er et rum derinde, hvor der også er fyldt med pro-spillere, tror jeg. Det er et VIP-arrangement med 120 mennesker cirka. Men nu skal jeg have noget mad, fordi jeg er sulten. Var det muslinger? Eller var det? Jo. Varm. Så er vi færdige med maden. Genial middag. Mega hyggeligt. Så snakker med Red Bull staff. Nu er det ind til lejligheden. Og så er det smidt tingene af. Så har jeg en sportstaske med, for jeg skal lige op og se, om jeg kan få den træning i hus. For nu er der en Fitness World tæt på mig. Og jeg har sådan en Fitness World kort til alle stederne. Så det er lækkert. Lad os komme afsted. Så bliver jeg sgu færdig med en træning. Prøv lige at tjekke. For jeg må ikke tro, det er svin her, han er gamer. Lækkert. Rise and grind, baby. Jeg skal en tur i Aldi, fordi jeg skal lige have noget skyr og noget mysli, fordi at, jeg er jo ikke sådan mega tit herovre, så man kan ikke have for meget mad til at stå i køleskabet, men du ved, sådan noget skyr, der kan man lige have sådan en, hvis det er de der Stay Strong, der er det sådan en halv kilo, så lige have sådan en halv kilo skyr der, og så lige sådan en bødt, så lige det mysli, og mysli det holder sig for evigt, så det er fint. Jeg kan få morgenmad nu, fordi at, vi skal til Flick. Så skynd mig ned, og så handle, og så skal vi derud af. Ja, så er perfekt det her. Jeg har en feed fra, det er den direkte feed. De arbejder med professionel udstyr her i butikken, ikke? Så de har sendt det direkte feed med noget, der hedder SDI. Det er sådan noget signal, som om bare der rigtig... det er bedre at trække en HDMI, men det er ikke lige så industristandard som sådan noget consumer products. Det er meget for sådan erhverv, ikke? Så laver den om til HDMI, og så får det bare ind i computeren, så jeg har sådan direkte signal. Hvilket plan er, at de skulle streame signal til mig, som der var delay på, men nu er der bare direkte. Hvilket er fedt. Kæft. Et par 2 danske flotte casters der, hva'? Jeg er i gang med at streame i sådan noget 7-8 timer, og det er den anden sidste kamp inden finalen. Vi er lige ved at køre losers bracket, så den der kommer, er den vinder her, kommer med i finalen. Så og jeg er helt smadret, mand. Vi har fået pakket ned, alting er godt. Jeg er blevet hentet af Slizzix. Hvis I ikke kender ham, så er det ham, der har lavet både min Second Challenge autosang, også Marcus Hurtis autosang. Dragon Lore sang og sådan noget der. Okay. Jamen, hvad siger du, kører BMW, hva'? Han har også alt det gode Alibaba-udstyr i bilen og sådan der, mand. Men jeg er på vej ind til det der afterparty-arrangement. Det er vist bare nogle Iris, de lige har fået lov til at låne og holde lidt længere åben. Men de har kun bevilling til kl. 2, fordi København er ringe, så klokken er sådan noget. Ja, lidt lige nu, så jeg kommer når det kun lige en halvanden time. Men det er også fint nok, for jeg vil gerne op i morgen og så have en fade, inden jeg skal til det der arrangement i morgen. Som jeg bare overhovedet ikke har fået noget info på. Men det kommer nok. Vi tager en dag i gang, ikke? Så jeg har lige 3 kvarter mere at drikke i. Men jeg har lige siddet og snakket med nogen på Red Bull af. God stemning. Freaklix spillet, du stod lige med 2 drinks i hånden. Sådan er det fedt. Og jeg har fået mig blank. Go. På vej hjem fra afterparty med 2 sandwicher. En eller anden random har glemt i bussen. God stemning. Alright, jeg er ankommet til lufthavnen nu. Det er mandag i dag. Vi er vlogget endnu nu. Det vi skal i dag, det er, at vi skal ud til Vitality. Og jeg får lov til at streame i stedet for at lave en video. For de planer mig ind til at starte med, at jeg skulle lave en vlog, men jeg var sådan lidt til dem. Ved du hvad, jeg føler, en livestream vil give bedre mening at lave en vlog. Fordi jeg har det sådan, hvis jeg skal lave en video, sådan, fordi de har ligesom betalt mig for at komme og lave, og være med til meetupet og snakke lidt højt om, at de er her i Danmark og sådan noget der. Og det er super nice, mega godt samarbejde, hvis de kan fange meget mening. Jeg elsker CSGO. Jeg elsker The Pre-Sonic Mage, de gamle gutter fra Astralis, der har været over til Vitality nu. Jeg synes, det er fucking nice, godt arrangement. Og det var gratis at komme med til for folk og sådan noget der. Jeg tænkte sådan, ved du hvad, lad os lave noget larm om det. En vlog derfra synes jeg var lidt akavet, fordi jeg ved ikke helt, hvad der sker. Jeg har sådan lidt, hvis jeg skal lave en sponsoreret video på et par timer.
hvor jeg skal filme. Jeg ikke ved sådan, hvad der skal filmes. Det har det sådan lidt, det får lidt dårligt mavefornemmelse over. Og så vil jeg også finde ud af, fordi jeg skal på optagelse i morgen og fredag. Og så kan jeg lige være hjemme og game. Onsdag skal jeg til København igen torsdag, fordi jeg skal producere noget musik sammen med nogle kammerater. Det var en fucking god uge, mand. Ja, jeg lytter. Og mere helt sandt der. Lifehack nummer 1. Kører exit-udgangen, så er der god plads. Jeg var faktisk hjemme i Tolborg. Det har været en meget, meget lang og vild uge. Eventet det gik super fint. Ikke så mange fremmødte, men jeg tror også, fordi der ikke rigtig så var så mange, der hørte om eventet. Men ellers super hyggeligt. Vi også lige mødt Dupree, Magisk og Sonic. Dem har jeg ikke sagt hej til, siden de skiftede over til Vitality fra Astralis af. Så det var super nice. Det har været en vild uge. Jeg håber, I synes, det har været en fornøjelse at følge med i den her video her, og følge lidt med i, hvad fanden jeg laver i løbet af en uge, fordi den har været spækket fyldt med alt muligt fedt. Så kan I ligesom se, hvad jeg laver lidt til hverdag, udover bare at sidde og game og streame. Tak fordi I så med. Det var en fornøjelse.